Hej allesammen, så i den her video her, der kommer jeg til at se en vlog, som jeg har filmet fra Ystad. Men jeg har mistet min start på et eller andet mærkeligt vis, så min start blev væk. Og det er også grunden til, at den her vlog kommer så sent op, fordi jeg har prøvet på at få fat i dem, men ikke har kunne få det. Men lad os bare se, at jeg kommer i gang med den her vlog. Men du er nogen, der har skal lege, hvad betyder det? Det betyder, jeg har... Jeg elsker Sverige. Jeg elsker Sverige. Du er ikke bare der klar på start. Jeg skal ikke tjene mine penge på en kamp. Bare blablabla. Nej, for det er ikke det. Det er det, vi synes, at alting er i Sverige. Det er så hyggeligt. Gud, nej, gud. Nu er vi her. Ja, vi er så. Særligt sygebarn. Ja. Vi skal bare bade. Hurtigt kan vi komme ud og bade? Om vi skal. Mig og Brysing, hvor langt vi fra alle andre? Vi bor på 327. Hvis I skal, så er det bare, man kommer og dræber os. Sådan. Nej. Prøv lige at se det. Er det ikke hygge? Ej, vi laver lige roomtour. Det er døren, det her. Kommer ind, der er spejl. Herinde er der badeværelse. Nej, hvor er det flot. Ej, det er sygt flot. Og det her, det er, ej, der skal vi bare ligge og putte nutte. Der skal vi bare mega putte nutte. Der er også sandaler med. Yeah. Ej, se lige. Og så er der sådan en lille hikkehejser her. Så er der lige, nej, ja, ja, 100. Nej, hvor er det flot, seriøst. Ej. Vi skal bare have badetøj på og badekomme nu, og så skal vi bare i spag. Så nu har mig og Britti fået morgenkomme på derovre. Ja, du ser godt ud. Og vi har også fået de her sko her på. Hvad hedder det? Sandaler. Og nu skal vi ned i Spanien. Jeg ved ikke, de andre de lyder okay i badebukser, fordi det her to drenge med navn Alexander glemt. Med navn Alexander. Ej, det er faktisk meget smart, de hedder Victor Alexander jo. Vi går ned i Spanien. Jeg tror ikke, vi tager vores kamera med, fordi vi vil helst have det vådt og sådan. Vi ved ikke. Vi skal lige ned og finde ud af, hvordan det er dernede, før vi kan sådan sige, om vi kan tage det med. Ja, jeg er vild med det. Fordi at, vi vil have det. Så går der mørket derovre. Vi har været i Spanien. Og nu ligger vi lige her. Yeah. Hygger vi. Yeah. Men vi skal være klokken ind lige nu. 18.15, der er sådan cirka lidt over en time, til vi skal spise. Og vi er mega sultne. Ja, virkelig. Hej. Okay, så lige nu er jeg sovet. Vi er på vej ned og spise. Jeg skal nok passe på dig. Du er stadig flot, selvom du er syg. Hej hej. Skal jeg lige lave den? Bare lave sådan en total kick til skål. Skål. Jeg kan slet ikke se en masse, fordi der er sådan et kæmpe stort lys midt i det. Du ser godt ud. Du ser også meget godt ud. Ja, skal vi? Nej, hvor er det sødt. Nå, jeg har Benjamin. Nå ja, nå ja. Undskyld. Hey, vi er færdige med at spise nu. Og nu går mig og Camille her, og vi vlogger begge to. Yay! Og vi skal lige op og skifte, så vi kan komme i spa igen, fordi lukker først kl. 12. Jeg skriver lige op og tjekke til Britting, for hun er blevet syg, så hun har slet ikke fået noget mad. Ej, jeg har det virkelig dårligt faktisk med det. Jamen, jeg skal lige takke op igen. God, ja. Skal vi lige... Skal vi skrives? Jo, vi skrives ved. Jeg går op og skifter i hvert fald. Vi ses lige om lidt. Hej, hej. Jeg kan lige have tjekket til, hvordan Britting hun har det og sådan noget, fordi det... Ej, jeg har virkelig ondt af hende til. Og little baby girl. Britting, hun er den lille søster, jeg fik. Britting, hun er lige gået i bad. Og sidste update, jeg lavede, det var faktisk lige det blev spist i går, sådan, når mig og Kemi var på vej et eller andet sted. Lige bade lige om lidt efter Britting, hun er lige bad nu. Hun er lidt syg stadigvæk, så det er lidt noget. Jeg havde lidt sådan noget, hvor man siger, det vi lavede i går-agtigt. Men det vi lavede i går, det var, at vi var i spa. Mig, Kemi, Alexander og Alexander. Hvad det er, altid kalder mig Alexander og Alexander. I ved godt, hvem det er. Oh my god, yes, I had the card, Emil. Vi har fået makeup on, og vi er bare flotte og klar, og du har fået lidt bedre også. Ja, men det er bare. Ej, wow, jeg har blå øjne, når jeg står lige her. Det er dejligt. Nå, men vi skal ned her morgenmad nu. Now we're going to leave this hotel room. Vi kommer til at savne det meget, rigtig meget. Bye bye. Bye bye. Må jeg lukke døren? Jeg lukker døren. Behind the scenes. Men det har været... Så du Nicolai Stockholm? Så du Nicolai Stockholm? Hvad? Jeg gjorde det ned til morgenmad. Bror sagde det, så var jeg selv. You are not. Nej, oh my god. Ej, det ser godt ud, når man lige går sådan her med vind i håret. Ej, okay, stop. Stop. Jeg glæder mig til at komme tilbage til sommer, og så skal vi ud i den her pool, der er herude. Ej, det skal I lige prøve at se. Vi skal herude til sommer. Det er smukt, ligesom dig. Moment der, tror jeg. Ja, lige lidt. Hej, Cammy. Hello. Du ser sgu da godt ud i dag, hva'? Så skal vi bare sidde herude og hygge. Hvad er det svært, jeg er? Hyggeligt. Ej, hvor hyggeligt, hvor hyggeligt. Hey, Britti. Hey. Hvad sker der? Har vi snakket om også du? Ja. Okay. Ja, jeg kan lige lave en how to speak Indian English. Yeah. Okay. Instead of saying but, you pronounce T as d. So you say but, and I like your but. And instead of using W, you use V. So if you say water, you say
Vandar. Det der sker nu, det er lige at sige farvel til de andre. I dag skal jeg bare en hovedgang i baggrunden nu og finde tog. Tak til alle, der har været med til at gøre turen til god. Jeg elsker jer altså mega højt. Det er faktisk dagen efter, jeg kom hjem fra Ystad i dag, fordi at i går, der havde jeg simpelthen været så travlt. Jeg skulle bare hjem med toget, mødes med min i Odense, og så tog jeg bare hjem, og selvfølgelig var jeg i søvn, for jeg var så mega mødt så træt. Men tusind tak, fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej.